Nu sitter jag här med Mads Bo som är ungdomslandstränare i DSU, Dansk Skakunion. Hej Mads! Hej! Jo, berätta lite grann om din position och vad det är du gör för Dansk Skakunion. Ja, men jeg har været ansat i Dansk Skakunion de sidste 5 år som ungdomslandstræner. Og dengang, da jeg startede, tænkte jeg for mig selv, at det var utrolig vigtigt, at der blev noget kontinuitet. Fordi vi havde haft flere forskellige gennem nogle år, som så havde haft posterne i kort tid. Og så havde det været svært måske at få skaffet en rød tråd, eller få lavet en rød tråd i selve arbejdet. Det, som jeg lægger meget vægt på, det er, at det sociale skal være i højsædet i forhold til det. Fordi det er nogle ensomme ulve, der er mange forskellige steder i Danmark. Men det er vigtigt, at de har et netværk sammen. Der er masser af hårdt arbejde, der skal ske hjemme i deres eget lille lønkammer. Og så er det utrolig vigtigt, at de mødes og har den her erfaringsudveksling og får snakket med hinanden om, hvordan man gør tingene. Så derfor gør vi meget ud af at have træningssamlinger i Danmark, hvor at vi mødes 4 til 5 gange om året. Udover det har vi noget sommerskaklejr i et andet regi. Og jamen, de mødes jo også til turneringer på kryds og tværs. Men hur många barn är det som är med i det arbetet du gör? Altså, jeg har jo ikke sådan en defineret flok præcis, fordi der er nogen, der kommer lidt ind og ud, men typisk har jeg en 10 stykker. Og så tager jeg mig også en lille smule af de næstbedste, fordi jeg er til håber, at ved at så et lille frø op i hovedet på en af de unge talenter, at han måske går hjem, eller hun går hjem og siger, hov, det her det skal jeg gøre noget mere ud af. Du säger här att ni satsar mycket på då samlingar, på sociala, men någonting som man pratar mycket om idag, det är ju det här med internet. Hur tänker du kring det? Altså, jeg gør ikke så meget i internettet, men det kan skyldes min fremskredne alder, at jeg generelt altid har troet mere på det tredimensionelle frem for det todimensionelle. Men hver af de unge har faktisk næsten alle sammen internettræning derhjemme med en eller anden stormester, hvor de har regelmæssighed i den måde, som de træner på. Så lite grann ser du det som du gör då, om jag tolkar det rätt, som ett komplement till den träningen de redan gör? Ja, det kan man jo godt sige, at det er. Fordi jeg sørger for at samle dem og skabe rammerne for dem. Og jeg støtter dem selvfølgelig også i det omfang, hvor de har brug for råd og vejledning i det, de går og gør i dagligdagen. Och det går ju ganska gott. Ni har ju flera unga nu spelare som är på väg upp. Kan du berätta lite grann om dem ni har? Altså vi har jo i en længere periode ikke rigtig haft så forfærdeligt mange. Men de senere år her er der ved at være konjunkturer i retning af, at vi faktisk er ved at få gode spillere. Her i den her turnering her har vi jo, vi har jo Jonas Bjerre med. Han er lige blevet 12 år, og han er nummer 1 i verden på ELO-ranglisten for U12, så det er jo rigtig imponerende. Og så har vi min egen søn, Philip, som også er med, og han ligger med også et pænt ratingtal i forhold til hans alder. Og så Jesper Thybo, han er lige blevet 17 år, som også ligger omkring 2400. Og derudover har vi også et par andre, som ligger på samme niveau. Så jeg synes, vi er på vej, og det bliver spændende at se, fordi det næste, der skal ske, er jo, at de her unge mennesker, de begynder at tage konkurrencen op med de bedste spillere på landsholdet, sådan at der kommer et generationsskifte på det rigtige landshold. Der har kun lige været Mads Andersen, der har sparket døren ind og kommet ind i varmen, men altså, vi skulle gerne have et par af de andre unge her indover i løbet af ikke ret lang tid. Och de du nämner här nu, de här 3 spelarna, de är då med i din träningsgrupp? Ja, de er alle 3 selvfølgelig med i træningsgruppen. Ja, det er naturligt. Og det har de været i mange år faktisk, alle 3. Jag tänker på det här med tävlingar då, för att du nämnde de här träningssamlingarna, du pratar om vikten sociala, och för mig är ju det sociala väldigt mycket kopplat till tävlingar. Hur ser du på det, att åka på tävlingar? Det er helt enig i, og vi er jo også afsted hvert år til Europamesterskabet og hver anden år til ungdoms-VM, eller til ungdoms-OL, og vi er til ungdoms-VM ofte, og vi tager også af til turneringer i Tyskland sammen. Vi var afsted, jeg arrangerer hver år en tur til en Open i Tyskland i Bad Twissenham, hvor vi er cirka 40 med, og hvor det sociale igen er i højsædet der. Og der er de næstbedste jo så også med. Og de der ture sammen der, det ryster jo også sammen, sådan at man kommer til at lære hinanden at kende rigtig godt.
man skaber netværket, man bor hos hinanden under turneringer, sådan at hvis der er en fra Aarhus, der skal til København, jamen, så er der altid et sted at bo, fordi noget af det dyreste i skak, det er jo faktisk ikke det at spille skak, det er jo faktisk overnatningerne, fordi turneringerne de varer så længe, som de gør. Till sist här nu då, Mads, hur tänker du dig, vad har du för önskemål? Vad skulle du vilja se för ytterligare utveckling i det som du jobbar med och i den satsning som Danmark gör på ungdomssidan? Altså, hvad tænker du på med udvikling? Ja, alltså, har du några drömmar om vad alltså, du skulle vilja göra? Ja, alltså, skulle du vilja få liksom mera pengar till att göra detta? Eller vad är det du skulle vilja se för utvecklingsprojekt av det ni gör? Min begrænsning i det, jeg gør, det er økonomi. Jeg har et begrænset budget, og det bruger jeg hvert år, og også af og til har jeg brugt en lille smule for meget, uden at de har slået mig oven i hovedet endnu. men pengene er faktisk et problem, fordi jeg har masser af andre idéer, jeg gerne vil. Jeg kunne rigtig godt tænke mig eksempelvis at tage dem på træningslejr i Rusland, og det behøver ikke engang at være vanvittigt dyrt, men altså, jeg har masser af idéer, men problemet er bare, at man af og til bliver begrænset i, at man har et budget, og det er jo også fair nok, at man har et budget, og der kun er afsat et begrænset antal midler til ens disposition. Tack så mycket, Matt. Selv tak.